Velkommen til Christiania TV. Vi er sværter Solomon Sabina og hoster most Aiden. Vi er her til at fortælle om kalenderen, om hvad der foregår her på Christiania. Jeg vil lade ordet gå videre til Aiden. Ja, vi lægger ud med operaen, fordi i fredag den 15. september kl. 22.00, der er der Juvenile og Askestorm. Kom med, når Juvenile og Askestorm indtager operaen den 15. september, som sagt, kl. 22. Aften kommer til at byde på masser af alarm og energi, og de glæder sig til at se jer. Så kom og tjek det ud, hvis jeg ser det. Så har vi lørdag den 16. september. Kl. 22.00-03, der er der Brazilian Night with Photo Music. Der er sådan her. Gør dig klar til at danse natten væk til årets hotteste photo arrangement i København. Bring your friends, your dancing spirit, and let's make the floor shake to the rhythm of an authentic photo. Så kom ind og tjek det ud. Photo. Og så har vi også den, ja, hvad har vi her, søndag den 17. september kl. 18-23, der er der Open Stage Sunday Jam. Bring your instrument or your beautiful voice and join the open jam session every Sunday. Cold drinks, snacks and good music. Kom og tjek det ud. Yes. Så rykker vi videre til et andet sted her på Christiania, som hedder Musikloppen. Onsdag den 13. september 20.30-01, der er der til foråret, kan du forestille dit, til efteråret, ja. kan du stille dit garage psycho fix. Det var sådan der. Når amerikanske The Darts efter to aflysninger på Gutter Island festivalen endelig rammer det danske jord og skyder en vaskeægte onsdags rockfest i gang på Loppen den 13. september med The Beach Waves som special guest. Så kom ind og tjek det ud. Vi står ikke på Musikloppen, og vi er torsdag. Vi er på den torsdag den 14. september kl. 20.30 til 01, fordi der er Sunfruits fra Austria. Plus, er det Austria eller er det Australien? Whatever it is, it's gonna be a fire-ass crew, okay? Men de har også Full Cry med sig, og de er fra DK UK. De forklarer det, ja, eller man kan rettere sagt, de beskriver det sådan her. Watery guitar effects, a tight-ass hell rhythm section, and those heavily melodic vocals, god damn. Sunfruits are coming into bloom. And there's no telling where this journey will stop. Clash Magazine UK. Okay. Ah, de er fra Australien. Så fik vi bekræftet det her. Australske Sunfruits indtrådte i 2020 på den australske psyk-rock-scene med debut-EP'en Certified Organic, som var fyldt med 60'er, psyk, psych og pop-harmonier med et moderne 70'er-rock-spin. Så ja, hvis I er til sådan noget der, så kom og tjek det ud på Musikloppen. Ja, ja. Så er fredag den 15. september kl. 21.00-01. Efter den pludselig forsvindende og blot en enkelt usolgt koncert i 2016, er The Awesome Wallace endelig vendt tilbage med nyt album. Til efteråret kan du opleve det danske noir rockband, hvor det hele startede på Loppen den 15. september med He Is Tall som special guest. Okay, he better be tall. Okay, sygt nok. Vi går videre til Christiania Jazz Club og Børneteater nu. Vi har en onsdag den 13. september kl. 21.00, hvor Simon Spang Hansen Trio kommer forbi. Der taler om Mathias Petri på kontrabas, David Besierkov på trommer, Simon Spang Hansen på tenor og sopransax og fløjte. Ja, det er sgu lidt svært for. Men jeg kommer og tjekke det ud. Sindssygt. Ja, så har vi torsdag den 14. september kl. 20.00-02. Der er der hiphop på Børneteateret. Situationen
Osmium? Osmium? Ja, osmium. Osmium. Carsten Cannabis. H-A-S-H. Hash. Hash. Pat Niklas. DJ Ørnefar. Wow, nogle navne. Hip Hop og Børneteater præsenterer to releases. Situation. Osmium. Hvad var det? Osmium. Situationen med Osmium, det er den ene release. Situationen med Osmium, okay. Ja. Og så Carsten Cannabis, det der hash, H-A-S-H, det er en anden release. Nice. Ja. Situationen er eskaleret, og også en rapgruppe ved siden af. Mikrofoner bliver ødelagt af Sven Spyt, okay. Dragman og Reinberg, som alle er bunddrubende bunderøver med alt for meget mundvand. Wow. Ja. Okay. I celle nummer 456 overlever Malmstrøm og brygger på de seneste mareridt, som de tre rapper kan bruge imod det danske folk. Åh, ja. Rolig nu. Shit. Carsten Cannabis er tilbage fra TikTok med en EP, skabt i et hashblæsende tempo. 5 dybe skæringer, der beretter om hashrygning. Og desuden, at alle folk skal holde deres fucking kæft. EP'en er produceret af Stupid. Stupid, ja. Fresh. CC er forelsket i has. Og en dame, der nægter at ryge joints. Og kun slumre bong til den lyse morgen. Ej, nogle Adams. Total jam. Okay, ja, okay. Ja, det er galt, okay. Men ja. Ja, sådan. Kom ind og så tjek det ud. Altså, drengen, kom nu og slap af. Men okay, fuck det. Forstår du, man skal også kunne have lov til at udtrykke sig selv. Forstår du, der er ikke noget der respekt, faktisk. Der er ikke noget. Så, nå. Vi går i hvert fald videre, og vi er stadigvæk på Børneteater. Fordi fredag den 15. september kl. 21.00, der er der Jan Kaspersen Kvintet JK5. Okay. Kapelmester Kaspersen sidder ved tangenterne og leder stadig de jazzmusikalske udflugter efter mere end 50 års virksomhed. Is that even a word, or they'd fucking with us again? Men når han er en af de få jazzmusikere, som med succes har baseret en livslang virksomhed. Jeg tror, det var virksomhed, der skulle starte. Men virksomhed som musiker og orkesterleder på en original songbook med en stor samling Kaspersen musik med rødder i jazz, bebop, swing, latin, blues og rock. Så det er en af onklerne, det er OG der. Yes. Så kom og tjek det ud. Så har vi lørdag den 16. september kl. 21.00. Og ja, der er Orgelheimers. Ja. Den klassiske Orgelheimer cocktail opskrift lyder på blandt to Hammond orgler, en guitarist, der måske ødelægger alt på scenen, og trommeslager fra en anden planet, rører det hele rundt med lige dele surf, jazz, groove og en knivspids natklubrøg og nyd ved stuetemperatur eller dup det på en klude til panden under din næste svedige line dance session. Slap nu af. Mere orgel. Citat. Alle. Mikkel Marit på orgel. Så har vi en David Bajaskov på trommer. Vi har en Mads Nørgaard på guitar. Nikolaj Åge Høj på hammeren. Det er dem, der spiller. Så kom ind og tjek det ud. Der skal, der står der beskrivelserne, fejler ikke noget, der er ikke noget der, der er dumme. Men det videre til den kroghandel nu. Søndag den 17. september kl. 15 er der åben hus for nye frivillige. De siger sådan her med andre ord. Vores dejlige hal mangler frivillige. Går der mangler et uforpligtende socialt frivilligt arbejde, hvor vi bidrager til at kunne præsentere en bred vifte af kulturer, så kunne den grohandel måske godt være noget for dig. Vi er en gammel ridehal, som nu er blevet til en kulturhal, hvor vi huser koncerter, teater, markeder
og hvad end vi nu kan finde på. Så hvis der er noget for jer derude, hvor I tænker, at det skulle da være kring at lave noget frivilligt arbejde, også bare for støtte og lære noget og så videre, så videre, så kom og tjek det ud. Ja. Ja. Vi ser. Så har vi Kulturcaféen hver torsdag kl. 16.00. Kom og hygge. Tag jeres lektier med. Og have et godt samvær med de nærværende, hvad han er søde voksne. Ja. Med andre ord, kom ind og lav jeres lektier. Ja. Kom og lave jeres lektier. Der er ikke nogen undskyldninger. Færdig arbejde. Yes. Men damer her, jeg tror sgu, det var det, vi havde for den her omgang. Og ja, som altid, så er det en fornøjelse at se. Hallo. That's actually interesting, because now they just... Lad os tage koden og sige pænt farvel. I får dagens kort her, folkens, yeah. Som vi altid laver. Den lyder sådan her i dag. Med mindre en idiot dør, vil han ikke blive helbredt. Betydningen. Den japanske sætning er en barsk måde at sige, kun døden vil helbrede en tåbe, eller måske, du kan ikke fikse dumme. Yeah. Okay, damn. Okay. Ja. Shit. Det var sgu fandme... That was kind of dark, but okay. Damer her endnu en gang. Tak fordi I så med. Og husk at gå ind på vores YouTube-kanal, som er... Christiania TV Online. Subscribe, like og tryk på notifikationsknappen. Så ses vi igen der. Ja. Yeah. And we out. Play the tune. Oh shit. You done fucked up, man. You done put two of them, man.